Hej og velkommen til Bros.dk produktvideo. I dag skal vi se på vores udvalg af headshaver, den nemme vedligeholdelse af det skaldede look. Vi har pt. 3 modeller i vores sortiment. Den vi kalder den simple standardmodel, den lidt mere avancerede og den eksklusive udgave. Fælles for dem alle er, at de leveres med et ladekabel og har ca. 90 minutters brugstid på en fuld opladning. Fælles er også det unikke shaverhoved. 6 dobbeltflydende skærehoveder, der sidder rundt her, 5 i en ring og 1 i midten, og dem i ringen kan bevæge sig i forhold til hovedets konjunktur. Vi kigger på dem alle sammen om lidt. Vi kan starte med at kigge på 5-i-1-modellen, den vi har her. Jeg kalder den en 5-i-1-model, fordi der er 5 forskellige muligheder for at bruge den, 5 forskellige funktioner, altså tilbehørsting. Der er selve shaverhovedet. Så er der en trimmer med afstandskamme, der er en næsetrimmer, der er en barberkost, og der er en massagebørste i silikone til at rense huden også. Det er nemt lige at skifte ud, man fjerner shaverhovedet her eksempelvis, og sætter et andet hoved på. Således, så er det klaret. Som sagt, det her er den simple standardmodel, kalder vi den. Den har ikke noget LCD-display, der er en tænd- og slukknap hernede, og der er rødt eller grønt lys for opladning. Man skal altså sådan nogenlunde selv holde øje med, hvornår skal den lades op, og der er ikke nogen indikation af, hvornår skal man rense shaveren. Den er udstyret med en lille trimmer her for oven, som man lige har mulighed for at tage, når det er trimmet, man skal have også. Super lækker lille model, ligger lidt godt i hånden, og kan køre hen over hovedet. Vi prøver dem lidt senere. Så har vi den næste model. Det er lidt mere luksus, kan man sige. Der er LCD-display på med angivelse af resttid og renseindikator. Så er den formet lidt anderledes end den anden i designet. Den har ligesom 2 huller her, udskæringer i chassiset, hvilket gør, at man kan holde den på 2 måder. Man kan selvfølgelig tage den fat ligesom den anden og køre rundt her, men man kan også holde den imellem fingrene og så køre rundt på hovedet. Det gør, at man har en super god føling med, hvor man er henne, når man shaver. Men det kigger vi på, når vi prøver med om lidt. Så har vi den sidste model her. Det er den lidt mere eksklusive, rigtig flot i sine sølv- og guldfarver her. Tager sig godt ud på hvert badeværelse. En lidt speciel model, det er en touch-model, kalder vi det. Det vil sige, at der ikke er nogen knapper på den, så der er ikke nogen tænd- og slukknap. Den starter, når man tager fat rundt om den. Den er også udstyret med LCD-display med angivelse af resttid og en indikator for, hvornår shaverhovedet skal renses. De 2 sidste modeller her er det, der hedder 6-i-1-modeller, det vil sige, at der er 6 forskellige anvendelsesmuligheder for dem. De har de 5 samme som over på den første her, 5-i-1'eren, og hertil har man så ud over den et shaverhoved, som man kan tætte helt tæt trin. Det var en kort præsentation af alle 3 modeller. Nu skal vi kigge på og se, om vi kan bruge dem til noget. Det jeg har her i øjeblikket, det er cirka 30 timer siden, at 1,5 døgn eller noget i den stil, siden at det er blevet shavet sidst. Normalvis, hvis man gør det hver dag, så tager det under 2 minutter at vedligeholde. Vi starter med at prøve denne her. Shaverhovedet er det samme på alle 3 modeller. Der er forskel i farverne på dem, ja, men de gør det altså fuldt ud lige godt alle sammen. Vi tænder den, og så ser vi, om vi ikke kan se en forskel. Så tog vi lige en hurtig omgang på det, så må vi se, om vi kan se forskellen her på den del, vi har shavet, og den del, vi ikke har shavet herovre. Det var den ene model. Som sagt, de gør det jo lige godt. Nu prøver vi lige den næste model her, hvor vi kan holde den på en lidt anden måde også. Det kan vi prøve også. Så tager vi den anden halvdel med den. Man putter den ind mellem fingrene her, det gør, at man får greb rundt om selve skærehovederne her, og faktisk kan følge dem hen over hovedets konjunkturer. Det gør altså, at man har en rigtig god føling med, hvor man er henne, og hvor man har været henne.
Vi tænder den en gang. Så stopper vi her. Det var det. Nu har vi så fået taget faktisk begge sider her med de to modeller her. Men vi skal jo selvfølgelig også prøve den sidste og den eksklusive model. Se hvordan det her touch-funktion det fungerer. Som sagt, der er ingen knapper på den. LCD-displayet sidder nede i bunden på den her, så man kan følge med hernede. Men i det man tager fat rundt om den, så starter den simpelthen. Og så slukker den, når man slipper. Vi prøver lige at finpudse det, de to andre har lavet. Sådan der. Det må være det. Jeg tror, vi har kørt i cirka 1,5-2 minutter alt i alt nu. Som sagt, så var det cirka 1,5 døgn siden, jeg sidst havde kørt igennem. Og nu kan vi se, hvordan det så ser ud nu i forhold til før. Alle tre modeller klarer det. Som sagt, fuldt ud lige godt. Hop ind på vores hjemmeside. Vælg din udgave, den model, du gerne kunne tænke dig at bruge. Så følg os og like os på Facebook. Tak. Vi ses næste gang. Ha' en rigtig veltrimmet dag.